Hej, jeg hedder Frederikke Schmidt, og jeg har et skobrand, der hedder Rockamore, som laver comfortable high heels, altså fine høje hæle med en hel masse gode ortopædiske såler indeni, som former foden til at gå anatomisk korrekt. Og vi bruger rigtig meget tech til at udvikle vores sko med, men også til at designe sammen med alle de skønne damer, som er med til at lave de designs, vi sælger. Så det er noget med, at vi lægger ting op online rigtig meget igennem de sociale medier, og rigtig meget igennem vores hjemmeside, hvor vi har forskellige systemer, der supporterer, hvad det er, man gerne vil have designet. Og så bliver der stemt om det, der bliver udviklet, der bliver kommet med forslag, og det er en rigtig fin proces, hvor at det som regel er nærmest leg at være med i, og derfor er tech vigtigt. Det er vigtigt, at vi kan det, og det er vigtigt, at vi ved, hvordan vi arbejder med det, så vi kan få det bedst mulige produkt. Og det er også derfor, jeg elsker DigiPigi. Jeg synes simpelthen, at det er det skønneste koncept i hele verden. Det er vigtigt, at vi får snakket om, hvordan tech kan være både for piger og for drenge, og hvordan vi kan få afmystificeret nogle af de koncepter, der er i dag. Det er slet ikke så svært, og det er ikke så farligt. Til gengæld er det ekstremt værdifuldt og meget, meget vigtigt at snakke om i fremtiden.